Hvad er det her? Det er din faders indkaldelse til at stemme. Men mor, hvorfor har du ikke fået en? Mit kære barn, vi kvinder har ikke stemmeret. Samfundet mener, at det vil skade både kvinderne og samfundet, hvis vi forlod hjemmet for at engagere os i det offentlige liv. Goddag, lille pige. Hvad er deres navn? Dags, mit navn er Agnes. Har de en skilling eller to, de kan undvære? Dags, lærer Madsen. Hvad skal vi lære om i dag? Vi skal lære om de 7 F'er i dag. Hvad er det? Det er dem, som ikke må stemme. Min mor siger, hun ikke må stemme. Det er korrekt. Kvinder er fruentimer. Derudover må folkehold, fattige, fallenter, fjolser, forbrydere og fremmede heller ikke stemme. Hvorfor er verden så uretfærdig? Hvorfor må jeg ikke noget, bare fordi jeg er en pige? Jeg kan mærke et oprør på vej. Kvinderne kæmper. Jeg ved, det lykkes. Der er politisk røre. De taler om, at kvinder snart får stemmeret til byrådet. Vi har brug for al den hjælp, vi kan få. Lige nu indsamler vi underskrifter til at få indstillet et lovforslag om, at kvinder kan få lov til at stemme til byrådet. Det er en vigtig kamp, som langt fra er nået til ende, før vi er på lige fod med mænd. Jeg synes, det er noget værre juks, det jeg har gang i. Kvinder hører til i hjemmet. Det har de altid gjort. Jeg har ventet på den dag, jeg kunne stemme på lige fod med min mand. Agnes, deres hjerte er større, end denne verden fortjener. Men pas på med at give for mange skillinger væk. Det er vigtigt, at de har skillinger i lommerne, lige så snart kvinderne får stemmeret. Moder, nu er dagen endelig kommet. Den dag, vi har drømt om. Der finder et kvindetog sted i dag. Ikke et takketog, men en sejr. Og Christian 10. vil underskrive grundloven. Kan du høre det? Den muntre stemning udenfor.